få lov at vinde den her, og du har aldrig vundet den. Det får du så i år. Så tillykke med det. Og må du nyde den over med det. Jeg er sikker på, at Mette hun ikke vil have den. Og hvad var scoren? 1911. Vi er stadigvæk en 50 point foran over 7 år. Jeg tror ikke, jeg kan høre det bliver spilbilledet. Det er godt. Og så skal du huske, der skal en ny fin plade i næste år. Så det er faktisk rigtig tegnet af mig, så det koster en formue. Jeg skal ikke nogen billig lort på nu. Det er bare et par summer. Ja, den du har købt gammel, den er sgu af, den duer ikke. Det er lige nu. Det er ikke kan. Jeg synes, der skal være en vindertale. Eller en tabertale. Eller... Jeg tror også, der er sådan en rimelig... Ja, det er...